EU har jo valgt at opdele kunstig intelligens i 4 risikoniveauer, som vi ser her på skærmen nu. Og først skal vi se den nederste minimal risiko som spamfilter og stavekontrol, hvor der næsten ingen særlige regler af. Så kommer begrænset risiko, hvor brugerne skal informeres om risikoer, for eksempel risici ved chatbots og deepfakes. Dernæst høj risiko, for eksempel AI i sundhed, ansættelser eller i kreditvurdering, hvor der stilles strenge krav. Og til sidst uacceptabel risiko, det er forbudt som social scoring og som visse former for masseovervågning, som de jo faktisk har haft i Kina i årtier. Tænker I, det giver god mening at opdele AI i 4 eller i flere risikoniveauer? Helt sikkert. Helt sikkert. Og jeg har været i Kina, jeg var i Kina i 2019, ikke? Og den der fornemmelse af, at man bliver holdt øje med alle steder, er jo det gjorde i hvert fald, at jeg ikke følte mig særlig tryg. Og det er jo, jeg tror, der er i virkeligheden mange steder, at de er sat op netop for, og det er jo i hvert fald en debat, vi har herhjemme, ikke? Om vi skal sætte kamera op for at øge trygheden. Jeg synes, det var dybt problematisk at gå rundt og hele tiden føle, at der var faktisk et kamera, der pegede på dig. Men sådan i forhold til det her, der synes jeg jo også igen, for at det ikke bliver for bøvlet, at vi alle skal op og forbyde alting. At der er nødt til at være nogle liberale regler for virksomheder og sådan nogle ting. Men samtidig, så også det, du siger med deepfakes, der havde jeg faktisk en direktør, der spurgte mig, Tina, er det her EU-lovgivning? Hvordan er det nu, det er med det? Ja. For der var nogle af hans venner, der havde genereret en intim situation, hvor der var en ung pige, der kyssede ham. Han havde taget et billede og havde lavet en fake på det. Jeg synes, det var rigtig sjovt. Men han siger, hvad skal jeg sige til min kone, når jeg kommer hjem? Hvad nu, hvis det ender ud på de sociale medier på et tidspunkt? Ja. Så jeg er nødt til at tage den med min kone også, selvom det var noget, der ikke havde sket. Så, men ja. Hvordan forholder du dig til EU's opdeling af flere risikoniveauer, Daniel? Jamen, jeg vil også sige, der er jeg også enig i, at det er god idé at lave de her opdelinger, netop for så måske også minimere den arbejdsbyrde, man står overfor, for at ikke skal lægge en bred kam over, hvordan reguleringen skal være på alt, fordi der er noget, hvor vi siger, der er det fuldstændig lige meget et eller andet sted, om det er noget, der er noget ved, om det er forkert eller rigtigt, fordi så er det bare for sjov, man bruger det. Jamen, så lad det være. Altså igen, jeg tror, vi skal se det her som en måde at prøve på at prioritere, hvor indsatsen skal ligge, og hvor det er vigtigt, at vi får lavet noget, der gør, at vi kan få en tryghed i det, for det er en ny teknologi, der kommer, som går vanvittigt stærkt. Men lidt er det jo lidt det samme som da Google kom i sin tid, og søgemaskinerne generelt har taget vanvittig fart. Jamen, det går bare meget stærkere, det kan nogle flere ting, men det er det ukendte, vi skal lære at bruge og implementere på en fornuftig måde i vores hverdag. Så synes jeg, det er en måde også at prøve på at angribe det prioriteret. EU's lovgivning på området kaldes jo AI Act, og den bliver gradvist implementeret frem mod år 2027, som vi ser her på skærmen. Vi lader lige skærmen stå et øjeblik, men det er jo over en kortere årrække, kan man se. Men jeg tænker, det må være svært at regulere et område, hvor udviklingen går så hurtigt. Hvad mener I egentlig om det? Det tror jeg netop også lidt, som Daniel siger, men der sker jo hele tiden landvindinger teknologisk, og jeg tror altid, at lovgivningen vil være bagefter. Men jeg synes, det er et godt signal, at man siger, at der er en udrulning, og jeg tænker da også, hvis der sker et eller andet fuldstændig voldsomt, at man så kan gå ind og lave det her om. Altså, det var det ikke det, der skete med ESG-lovgivningen, at der fandt man ud af på et tidspunkt, vi skal lige have det pauset, og så skal vi blive klogere. Helt sikkert. Men altså for mig selv, sådan i det små, altså det der med at lære folk at få kigget ind i de sprogmodeller, de bruger, og få dem indstillet rigtigt. Ja. Fordi default er typisk noget med, at du deler. Og der kan man jo lære dem sådan nogle små ting. Og som du siger, der er jo også situationer, hvor det måske er lige meget, at det hallucinerer lidt, eller der er noget bias, hvis det er mere til nogle lidt mere useriøse og lidt sjove ting. Ja. Og Daniel, er du enig i, at man skal finde sig i, at lovgivningen den er naturligt halter lidt efter udviklingen, fordi det går så stærkt med AI? Ja, det skal man nok indfinde sig med, men jeg tror også, man kan komme det lidt i møde ved, at den måde, man prøver på at lave regulering på, at den ikke går på AI som et værktøj, men den skal gå på, at der er nogle principper, vi skal overholde. Så er det ligegyldigt, om det hedder AI eller
jamen, et eller andet, hvad det end må være. Det her med, at det er rammerne, vi skal sætte. Fordi igen, alternativet er, at vi ikke laver noget. Det er langt farligere, end det, vi forsøger lige at lave noget regulering, vi kan følge.